Jeg er Erik Poulsen fra DK Waterfowl Archery Import, DKWA. På en tidligere filmsekvens, der har vi vist, hvordan at man ligesom reparerer flokken på blandt andet hovederne på ens lokkegæs. Og det vi havde gennemgået, det er, hvordan man indfarver flokken igen. Langt de fleste skader, der sker på sådan en fully flokket gås som denne her, det er, at selve den mørkebrune farve, den ligesom forsvinder lidt. Flokken forsvinder sådan set ikke. Det er kun lige slitagen i første omgang på selve den mørkebrune maling. Og der viser jeg jo tidligere, hvordan at man med et lille klistermærke sætter et klistermærke over hver øje. Og så plejer jeg gerne med en plastikhandske at holde rundt omkring næbet sådan her. Og så er det vigtigt, når det er den slags lapning, at man tager den, der hedder mud brown. Det er altså den mørkebrune mud brown, og det er det, man skal bruge. Som vi kan se her, den her får en lille smule skadet her. Det vil så sige, det er ikke selve flokken indunder, der er skadet, men det er den brune maling oven på den lyse flok, som ligesom er blevet lidt skadet. Så tager jeg det her, og så duscher jeg lidt. I kan se, hvordan jeg bare duscher ganske forsigtigt, og så den malet over. Det her skal bare tørre, og så er det så godt som nyt igen. Det, der så kan være problemet en gang imellem, det er, hvis den vitterlig har fået et ordentligt stød. Det vil så sige, hvis den har fået et stød, som for eksempel på kroppen her, hvor det går ned gennem flokken og ned i materialet, ja, så er det noget helt andet, vi skal arbejde med. Så skal vi faktisk erstatte den flokmateriale, der sidder på der. Og den bedste måde, jeg synes, man kan gøre det på, det er faktisk at bruge denne her mud brown igen, den mørkebrune maling. Der skal lidt mere tryk på, fordi malingen skal være våd, der skal ligge et lag af malingen på, og så trykker man det simpelthen ned i ens flokmateriale. Nu det her flokmateriale, det er mørkebrun, så det kommer til at passe meget godt med den mørkebrune farve på ryggen. Nu prøver jeg lige at lave en lille demonstration. Der er lidt blæst herude, så vi prøver på også at se, om vi kan kæmpe lidt mod blæsten. Men det, man kan gøre i sådan et tilfælde, det er, jeg plejer gerne at tage sådan en dåse her. Der er flere måder, man kan gøre det på. Men hvis det er en meget afgrænset lille område, så tager man sit flokmateriale, og så tager man sin maling, sin mørkebrun maling, og så hælder man noget af det simpelthen ned i her. Sådan der. Så nu har jeg en lille smule maling dernede. Og så har jeg min lokkefugl her. Og der tager jeg den her lidt flokmateriale, det kan jeg lige have klar. Nede fra posen af. Så tager jeg min mørkebrune maling på penslen. Og duber simpelthen der. Nogle gange. Sådan så det er vådt. Og så tager jeg min flokmateriale og trykker ind på plads. Mere skal der faktisk ikke til. Så trykker man flokmateriale ind på plads i malingen. Og så lader man det her tørre. Det der nemlig sker, det er, at flokmaterialet ligger sig i den våde maling. Og når den våde maling så tørrer, jamen så hænger flokken fast i malingen. Så hvad er det ikke? Nu er det lidt klumpet her, men det er fordi, nu skal vi lige lade flokken tørre først. Og når den er tør, så kan vi lige børste lidt væk. Det der er måske lidt vigtigt, hvis man gerne vil gemme det ekstra flokmateriale, det er at drysse det ned på et stykke papir, når det er tørt. Så tager man så flokmaterialet, der ligger på papiret, og så kan man lige drysse ned i sin pose igen. Så har man i hvert fald sparet på noget af det der. Men de her små klumper her, lad dem bare sidde på, fordi som sagt, de skal bare lige tørre. Og så har man faktisk flokket selve materialet og lagt et nyt lag flok på. Hvis nu, at det bare er en malingsskade, og som sagt, det er altså det, der sker for det meste, det er bare en malingsskade. Nu siger vi, det er her. Der kommer en lille malingsskade på her. Nu tager jeg lige en kniv faktisk og ridser lidt. Det gør helt ondt. Men man ridser lidt ned i her. Så nu kan vi se, nu vil jeg altså få en skade. Så gør jeg det, jeg tager min mørkebrune farve. Ryster lige lidt. Duscher ovenpå her. Ganske forsigtigt. Igen.
men ryggen er rigtig mørkebrun. Så tager man den der hedder flat black, altså den sorte farve, og så lige så forsigtigt duscher ovenpå den mørkebrune maling, så får du det nærmest sortbrun, og det er det, ryggen egentlig består af. Og det skal bare tørre. Så har man faktisk lappet, hvis det er malingen, der ligesom efterhånden arbejder sig væk fra flokken af. Fordi sådan en gås, den består jo af en lys flok, hvor der er malet ovenpå med brun sprøjtmaling i forskellige farvenuancer. Og det er faktisk bare det, vi gør. Flokken er der stadigvæk. Vi lapper bare lidt af farvematerialet med vores maling her. Som sagt, først mud brown, den mørke brune. Pst, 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 pst. Og så en lille smule med sort ovenpå igen. Ganske lidt. Så du får den her sortbrun nuance. Og så kører det bare videre derudad. Så svær er det ikke. Og I kan se, at det her det er efterhånden stille og roligt ved at være tør, fordi det her det tørrer ret hurtigt. Men lad den stå en times tid, fordi ellers så er man ikke så rigtig sikker på, og så kan man lige dryste det overskydende væk. Men lad den stå og tørre en times tid, og så kan man gøre det. Som I kan se her, nu har det fået lov til at tørre en lille smule, der hvor det virkelig var skravet helt ned til plastikmateriale, så vi har altså omflokket den her brune sektion. Og det jeg gjorde, det var jo fordi, jeg brugte jo den mørkebrune flokkingmateriale. Det kan man lige så godt gøre, når det er kroppen. Så putter man den mørkebrune flokkingmateriale. Men jeg synes, det var sådan ikke helt den rigtige farve, fordi farven er her, det er jo næsten sortbrun. Så derfor, mørkebrun er bare ikke mørk nok. Og jeg vil gerne have, så det stort set er usynlig, den reparation, jeg har lavet. Så efter at denne her mørkebrun flocking materiale, det er ligesom tørret ind i malingen, så tager jeg min sortmaling, igen den der hedder flat black, og så duscher jeg bare lidt, ganske forsigtigt på, sådan den lige får den her mørke sortbrune toning. Nu er der så en anden ting ved det, det er, jeg har sådan set mistet nogle af de lyse streger, og det gør ikke noget ved praktisk jagt. Men hvis man gerne vil have det, det skal bare være helt perfekt. Nå, ja, okay, så må vi jo male stregerne på. Så nu har jeg ikke den rigtige pensel til det her, fordi det, man skal have, det er en meget, meget fin lille morhårspensel, meget tynd i det, fordi det er bitte, bitte små streger, man skal lave. Og så kan man tage sin desert, det er sådan set egentlig udmærket til det, og dupper man lidt op, og så maler man lige langs stregerne der, og lige maler dem op. Sådan her. Som sagt er det jo ikke den rigtige pensel, jeg har, det skal være noget finere. Men på den måde kan man så få sine detaljerede små lyse fjerrander. Og på den måde kan man så male det op. Og når man er færdig med den her reparation, så kan man stort set ikke se, at den er blevet repareret. Det er lige så flot, som det er ved nyt. Men mere skal der ikke til. Og det her, det kan man gøre måske en gang hver år. Altså, de her, selvfølgelig sker der en vis litage på sådan noget, fordi selvom man passer på det, så kan man jo ikke undgå, at det buller rundt, og nogle gange så taber man en ned i mudder, og det bliver våget, og så videre, så videre, og man tørrer mudder af, og skraver med noget af malingen væk. Men det gør ikke så meget, men det er klart, efterhånden som tiden går, så vil det jo være mere og mere slidt, så er det, man gerne vil reparere det, og det er altså måden at gøre det på. Så får man lige lavet de her forskellige steder, hvor den har fået nogle stød. For eksempel var der en af mine lokfugle, hvor at den var faldet ned ovenpå et skarpt stykke træ inde i en trailer. Og den havde virkelig fået skravet et stykke af. Og det var fordi, der var blevet smidt ind og ramt det her. Og det var simpelthen gået ind under materialet. Det lappede vi lige med det samme på den her måde. Og man kan stort set ikke se, at den er blevet lappet. Så det er måden at gøre det på. Så det der med stregerne, men som sagt, det her det er at få stor en pensel. Det var det, jeg brugte til reparationen før. Man skal have en lille bitte fin morhårspensel, og det her maling er udmærket. Man er nok bare lige nødt til at male et par gange oven på hver streg, fordi at flere lag gør, at det træder tydeligere frem. Så rigtig god fornøjelse med det.